Hej, og velkommen tilbage til endnu en episode, episode 6, må det være. Ja, skal vi sige det. Det er cirka 6. Og jeg sidder lige hurtigt her og kigger lidt på spillerstatistikken, nu her efter jeg har skiftet til FC Nürnberg. Og som vi kan se, jeg ligger på topscore-listen på anden pladsen, eller delt anden plads sammen med Modeste og Brandt. Julian Brandt, mener jeg det er, fra Leverkusen. Og så Koeman ligger over os, eller over mig, er det så. Kan man sige, det er sgu da meget godt. Det var for Wolfsburg det der, da jeg fik de tre mål, og nu er det Nürnberg. Og sådan lige går tilbage og kigger lidt holdrapport. Holdvurdering, der var den. Når man sådan kigger lidt på, hvad de totale vurderinger er af spillere. Altså den eneste anden angriber, de har, det, eller de eneste andre, de har. Det er en på 69 og en på 68, så har vi nogle flere hernede af. 66 har vi en dernede af, og det er det. Stark at sige, jeg er 73, jeg er den bedste på holdet i forvejen, så. Og kommende kamp, der har vi en her i dag mod Hoffenheim. Det skal nok blive meget spændende, jeg får selvfølgelig lov til at spille kamp. Nu er jeg jo stjernen på det hold her, jo. Der har vi nogle flotte trøjer. Vi skal have spillet i det røde. En gyselig. What the fuck? Hvorfor helvede har de en trøje, der ligner overhovedet? Det er godt nu. De skal have lov til at spille den gule, synes jeg. Og jeg får lov til at stå op foran og hygge mig herop, kan jeg se. Gislason. Er det rød Gislason? Det er sgu rød Gislason, jo. Kan jeg godt huske noget. Nu hvor jeg tænker, kan jeg godt huske, at han var i Nürnberg. Men der skete egentlig ikke rigtig så meget i det transfervindue her i sommeren. Så det var et meget stille transfervindue, kan man sige. Det var tæt på at opnappe den der. Offensiv. Dejligt, det er endelig en, der gider stå offensiv fra starten af. Hvad laver I, drenge? No. Ah, men for satan også, altså. Det vinker jeg bare lidt til mine fans. Tænker, det går jeg op, og så må I lige markere. Hvorfor markerer I ikke hernede, altså? Kæft, jeg er blevet hurtigt efter, at jeg lige fik de der man of the match, de der 10 kampe spil, eller meget nu var. Kom nu. No. Det er godt. Jeg kan godt forstå, at I har købt en ny striker, men I skulle nok købe noget nyt forsvar i stedet for. Kunne I ikke købe Dante, eller et eller andet? Nej, hvad laver I? Hold kæft, mand, hvad fanden sker der? Nej, jeg skulle aldrig være skiftet til Nürnberg, tror jeg. Gislason, hold op med at løbe i rundkredsen omkring dig selv. Dommer! Aggression, du ser en frispark trukket, jo. Sort og grå ankeltape, jo. Det er sgu da meget godt. Yes. 20 minutter ind i debutkampen, og så bliver der scoret. Skal vi ikke lige løbe ud til dem ude på bænken? Dem der går bare op. Ja, vi skal ud og sige hej til mine nye 12 kammerater. Så er lige, jeg scorede, drenge. Gislason, kan du så gå væk herfra? Jeg gider ikke se på dig. Du har spillet FCK, gå væk. Så går vi og fejrer dig, når jeg scorede. Yeah! Skal lige se den igen. Jeg er helt ikke i stase over, at løse mig, når du bare en hætter, ja. Jeg er ikke dem, hvordan jeg scorede. Hold nu op med at gå defensiv. Vi ikke spiller ikke i Chelsea. Hold op. Damn it! Scheisse! 1-0, jo. Skal vi ikke? 74 nu. Fedt. Men for helvede, kan du ikke? Hvorfor skal du løbe ind i mig? For satan. Gepard'en, som vi kalder ham. Det er det, de kalder ham ude i byen. Dommer! Tak! Det må være mig, der tager det der straffe. Det håber jeg da. Yes! Kom så. Så skal vi ind og klappe kage med Gislason. Hvorfor er det Gislason, der skal med herind? Kunne det ikke være en anden spiller? Skal lige sætte det igen. Står en rigtig spiller smart derinde, gerne målmand. Tofluk. Det er da meget godt lige at få et mål med her, inden vi er færdige med kampen.
Sorry. Sorry, dommer. Det så du ikke. 200 ekstra spil, så vi allerede spillet 3,5. Nu må I altså lige... Tak, dommer. Prøv lige at høre fansene. Lo, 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 lo. Life is life. Na, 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 na. Det er sgu da meget godt, det der. Synes jeg. Sådan. Hvad skal man nu skal sige det? Vi vandt det, om ikke andet, kan man sige. Rue Gisle, som er man of the match. Pisse mig da i øret, mand. Bare fordi jeg laver klappe kamera, man er sgu da ikke man of the match. Ej, nu holder I. Det synes jeg ikke, det er fair over for mig, det der. Jeg skal lige hurtigt se, hvor det er, fanden nu, de er henne. Det de forventer af mig. Det gennemsnitlige vurdering skal være på 6,0, og højere den er 6,9 åbenbart. Fanden, du scorer mindst 7 mål i sæsonen. Jeg har scoret en del indtil videre. Nogle assist? Nej, interesserer mig ikke. Scoringprocent, det er fint. Mange mål var det nu lige, de sagde, jeg skulle score? 7 mål i denne sæson. Det går sgu da meget godt. Jeg har scoret været 2 indtil videre i første kamp. Det er sgu da meget godt. Nå, vi bliver i røde trøjer. Hvad har de her sjove trøjer? Fuck, en grim trøje. Nå ja. De har de der flotte wannabe målmandes trøjer. Scheisse. Ej, det er sommer, der er i mål. Åh, det er godt. Oscar Wendt. Oh, no. Defensivt, lad nu være. Han Solo. Åh, nej. Begyndte de at spille med høje bolde, eller hvad? Christensen, gå væk. Kan du så gå væk fra mig? Ja, mand! Whoop. Gav den til som en assist, den der? Det var fedt, hvis den gjorde. Åh nej, jeg gad ikke passe den til dem. Den skal bare ind, og så bare skyde den ind over det hele og satse på, at det bliver mål. Nej! Dommer, nej! No! Der var... Nej, dommer, nu må du lade være med det pjat der. Det ser jeg igen. Ah, den er eddermænd med tynd, den der. Na. Kom nu ind på mål. Ej, så rører du den, men redder den ikke, mand. Scheisse, og er der scheisse? Nu ser den igen her. Var det bare hans ben, der rødte, eller hvad var det? Ja, der er sådan lidt arm, hånd, ben, tænkte jeg, ved ikke rigtigt, hvad det var. Scheisse, nu skal du lade være med de der her. Pause. Jeg vil nu godt have scoret et mål, synes jeg. Det var unfair, det ikke var mig, der fik lov til at score. Og så surf se, jeg løber op i banen, så godt, godt. Kom så. Ja, det er nok det bedste touch, jeg længere set nogen lave det der. Schultz? Er det... Hvem fanden er Schultz? Jeg har ikke hørt det navn. Inde Schultz, hvem fanden er det der? Oh well, I don't know. Nej, du skulle lagt nok til mig der. Kom nu, Gebhardt. Ej, det er nu værre med det der. Det er meget skatten. Det er kun meget skatten. Åh, det er godt nu. Få nu styr på den. No. Godt, bare presse ham ud på siden, så er det lige meget. Godt, det der Hovland. Der var ikke så meget hovs i den. Kom så. Kom nu, drenge. Kom nu i ham. Hvad skal det til for, Sepsi? Er du dum, eller hvad? Er du dum på den ansigt? Chaka? Kom nu, drenge. Vi skal altså vinde det her. Det er vigtigt, at vi prøver at holde os i toppen af ligaen så langt som muligt. Vi skal fandme ikke rykke ned. Det gider jeg ikke. Så bliver jeg sur, hvis det sker. Ud med Gislason. Jeg kunne nok have fundet andre spillere, jeg hellere vil tage ud, men fair nok. Nu er det jo ikke mig, der er manager. Jeg er bare spiller.
Bukstallere. Noget med bøger og tal. Det lyder godt. Nå, men hvad fanden er det for en skud, mand? Kunne lige så tage Gislason ind igen jo, altså. Scheisse. Kom nu. Hold nu op med det fedt spilleri der frem og tilbage. Hazard? No, no, no. Hazard. Nå, jeg tog en Hazard der. Så jeg tænkte, hvad hedder det? Lige den her, så jeg tænkte lige, hvad fanden lader han her lige pludselig? Scheisse. Åh, Dortmund. Shit. Jeg er bange for Dortmund. Hvis de har noget paste op foran, så hvis de kan finde ud af at bruge det, så kan de i hvert fald godt vinde. Vi kan så også sagtens vinde, hvis det er, jeg ellers får nogle ordentlige bolde. Ordentlige bolde bliver der sagt for nu efter, altså for helvede. Hazard, kom her. Kom, kan du så komme her? Så kan din trofluk. Dom, hold, det er da ikke vores skal, han sparker bolden væk, dommer. Hvad må du fandme holde? Er det Hazard, der står herovre, så dumme og fedt spiller den? Det ved jeg, ikke, hvor Hazard er noget den. Dommeren var over linjen den der. En eller anden kom nu for den. Burgstaller, hold nu op. Vi skal vinde det her. Nu må I syvende komme i gang, altså. Hazard. No, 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 no. No. Oh, no. Holland for... Eller Møller, hvad fanden, hvis du står offside på det der. Det gjorde du heldigvis ikke godt for dig, for ellers har du fandme også fået tæsk. Jeg skulle lige til at give dig tæsk der. Åh, oh, det er godt. Jeg skulle lige til at blive sur på ham. Hvorfor skal han også stå i vejen, altså? Det er altid noget, han så får scoret på den, men... Det der må også tælle som en assist med, synes jeg. Nu er det som to assist, jeg har lavet. Det ville meget fedt, hvis det gjorde. Altså, om ikke han har været involveret i to mål, kan man sige det sådan. Det er på grund af mine fantastiske løb, at det lykkes. 9 shots, 6 on target. No, uff, det er godt mål, mand. I'm scared of you. Ah, men kom nu. Traore. Oh, Hazard. Hazard. That wasn't very hazardous. Hehe. Blumt. Jamen, hvad laver I, drengen? Hold nu op med at fjolle rundt. Oh no, no gepard med anymore. Jeg savner geparden allerede. Badans. Sepse. Skal vi ikke bare kalde ham Pepsi, er det ikke nemmere? Du starter, hold nu op. Nu er jeg lige løbet hele vejen over den ene side. Jeg stiller mig i midten. Jeg gider ikke det der. Jeg stiller mig i midten sammen med dommeren herinde. Jeg følger dommeren konstant. Get wrecked! Oh, er det et rødt det der? Lykkedes det mig at få et rødt? Det gjorde det bare ikke vel. Oh, thank god. Jeg blev lige bange for, at jeg fik en rødt, fordi så ville jeg have karantæne mod Bayern München i næste kamp. Han har været træls gennem en længere periode. Jeg skal også have lidt gul engang. Whoop, whoop. It's the sound of Dabolis. Nürnberg. Jawohl. Var den ikke lidt offside måske? Ej, jeg tror, den var lige på grænsen. Det gik sgu da meget godt, det der. Ej, det er velfortjent, det der. Kan jeg så lige få en man of the match ud af det også? Jeg synes også, det var fortjent, at jeg fik lov til at få et mål, synes jeg. Yes. Well fucking done. Für Respekt. Gegen Rassismus. No to racism. Yes to respect. Reaktionsevne plus 2. Nå, jeg må da ikke få mere åbenbart. Kampvurdering 8,3. Lov. Så jeg fik mere for at blive taget ud. Lov. Dumt. Mystisk.
That was very mystisk. Oh, well, tackling er 33, aflevering er 100. Jo, jo. Jeg lavede så ikke så mange, kan man sige. Assists. Hvorfor fik jeg ikke assist på den? Hvis det er sådan noget. Jeg skulle have haft assist. Nå, fuck it. Jeg fik da man of the match, så vidt jeg kan se. Det er meget godt. Bayern vandt 1-0 over Frankfurt kun. Det er meget godt, kan man sige for os. Oh shit, vi skal spille mod nu snart. Sku da hurtigt. Lad os lige se. Så de fleste har spillet 5 kampe nu, og vi ligger lige pt. På en tredje plads. Faktisk over Bayern. Interessant. Hvad fanden har Bayern lavet? 2 uafgjorte. Lov. Spillerstatistik, lad os lige se her. Oh, 2 mål over Koeman. Jo, jo. Og Benten har scoret 3. Pist mig da i øvrigt, mens jeg har været væk, mand. Så er det fordi, de begynder at spille bedre, når jeg ikke er der, altså. Det er fordi, de tager sig sammen, så lige pludselig, altså. Nå. Skide værd med det. Vi cutter den i hvert fald her. Så tak for den episode. Så tager vi Bayern i næste episode. Så ja, vi ses snart igen.